Money never tell them shine running. Vietnam. Jeg klipper det ud alligevel. Okay, stop. Det var underligt. Jeg var bare håbe, den filmer nu. Jeg håber, man godt kan se os nu. Det var bare sådan lidt pis, hvis man ikke kan. Hej. Hej. Vi skal lave en challenge video. Og vi har fået nogle challenge. Vi skal gøre en masse ulækre ting. Vi skal simpelthen gøre en masse ulækre ting. Vi skal spise en skefuld chili. Start med chili, fordi chili er stærkt. Okay. Nej, vi slutter med chili, fordi chili er stærkt. Og sender den til sidst. Hvad starter du med? Kanel. Vi skal spise en skefuld kanel. Men vi tager altså bare lige sådan en skefuld. Skefuld, ja. Er det også det, man normalt gør? Du sagde en spiseskefuld. Skefuld. Skal den være så fuld? Ja. Kanel smager godt lige. Nej, det gør jeg Jeg kan heller ikke det. En kanel, det smager godt lidt. Nej, det gør jeg ikke kanel. Du har fået en formspray. Så Ja. den kan koge. Okay. Er du klar? Nej. Okay, vi kan ikke spise kanel. Ej, det er stort. Det er lidt mit glas. Og det der. Bare tag et. Det er stærkt. Jeg kommer nok til at spytte noget ud på gulvet. Det kan jeg godt mærke. Måske også en lille smule på spejlet. Det er virkelig stærkt. På tungen. Det var der på tungen. Stærk kanel. Ja, det krasser på tungen. Okay. Det gik godt. Okay, vi skal spise en skefuld Kakao. Ja. Vi går bare på med det søde. Kakao. Hvad for en var din? Jeg tror, det var min. Det er lige meget. Jeg tror, det var min. Nej, giftig. Jo. Ej, skal der også være så meget af det der på? Kanel, det smager godt. Nej, det sagde du også. Jeg kan godt lide det her, okay? Det er kakao, ikke kamel. Kamel. Du skal ikke æde det endnu. Det smager godt. Du skal ikke æde det endnu. Men jeg spildte min hånd. Du skal ikke æde det endnu. Hold din kæft. Helene, hun er meget Jeg ryster. Okay. Ja, det er fint. Okay. Der var jeg bare lige her. Okay. Nej. Det klistrer til munden. Jeg kan ikke lide kakao, okay? Det smil, det er bare sådan. Okay, sådan der. Det er kanel på kanten nu. Ja, okay. Vi skal... Er det så celler? Nej, nu er det mel. Ja, Jeg skal spise en skefuld mel. det klumper. Mel. Måske skulle vi lige tage det her sådan et sted. Min miniatyr. Jeg savner ikke. Okay, det her behøver ikke være så meget top. Du behøver ikke have så meget top på, nej. Det er fint, det er fint, det er fint. Jeg skal spise en skefuld mel. Og det klumper ind i munden. Og jeg vil næsten ikke. Det vil jeg heller ikke. Men altså, hun har fået mig på. Hun har fået mig selv. Er du klar? Jeg har ikke top på. Okay, jeg synes bare, jeg har lidt mere end dig. Det er vigtigt for mig, okay? Okay! 1, 2, 3.
Jeg havde lige at bræk. Jeg har strik i munden. Jeg er nødt til at skrubbe min mund. Ej, det sidder faktisk på gaden. Ej, nej. Jeg har ikke så meget mælk tilbage. Jeg overlever. Du får det aldrig på igen. Jeg har bare sådan en følelse, at man bliver kvalt sådan. Fordi det bare sætter sig sådan. Der står bag mine tænder. Ej, mand. Kom her. Mit Nå, ja. det er nok også svært at grine. Og vi skulle prøve at fløjte med min i munden også. Jeg har lige fået min mund ren igen, okay? Vi siger bare, at vi har fløjtet. Og det kunne vi ikke, okay? Jeg kan ikke. Næsten engang. Jeg kan ikke få det rent. Det er ikke godt. Okay. Så er det setup. Så tager vi en ren skive her. Setup! Lige der. I take the smallest spoon. Lige små. That's not fair. Nu. Duft til det. Ja. Kom, giv mig tilbage. Den behøver ikke være fuld. Okay, jeg tager segmentet. Nej! Det er ikke en helt fiskefuld. Jeg kan ikke lige sennep. Ej, okay, jeg brækker mig bare ved at kigge på den. Det ligner sådan noget pis. Sådan Noget tykos. Ske. Sne. Men har også på næsen, så kan man ikke smage noget. Okay. Det skal helt ind i Det er fandme stærkt. det hele er skæmt i munden. Okay. Okay, jeg har faktisk ret fornemmelse nu. Aldrig. Det er fandme, min far kan æde det her. Min mor brændte det om på ost. Ost. Ja. Fy for helvede. Okay. Så mangler vi en. Yay! Og fordi Simone hun er lidt en tøse pige, så tager hun sweet Og chili. Lene, hun tager En rigtig, rigtig stærk chili. sådan noget chili her. Det er sådan noget med klumper i alt muligt. Man kan ikke mærke til det. Du har... Jeg var lige ødelagt. Jeg lige ødelagt på skål, ved du godt? Det kan noget. Det var blod, det der. Det kan noget. Ja, over det hele. Nu blod i hovedet. Prøv at duft til det. Ej, jeg sprøjter op i næsen. Duft. Åh, fanden kan du... Hvad skulle jeg ikke tænke, den her er ulækker. Duft til den der. Nej, men det her, det lugter lidt af. Nu tager den her. Ej, der var klumper i sådan en her. Er der jalapenos eller sådan noget? Det er stadigvæk en sød chilisauce i forhold til min. Så chili min bare røv, mand. Altså min der er klumper i den. Det er der sgu også i den her. Det er din drømmer. Det ligner hun lidt. Jeg æder altså ikke så meget, gør jeg? Jo. Prøv at se mit i forhold til hendes, mand. Altså, Altså, mit der ser mega ulækkert. mit, det smager sikkert skide godt. Okay. Jamen. Det er slet ikke stærkt. Så farligt. Jeg tør ikke. Okay. Jeg gør det her. Jeg skal også på hans der, okay? Og nu med det. Nu med det.
Elena kan ikke lide chili. Jeg drikker også sådan her. Jeg kan godt have noget mere kakao. Jeg kan godt lide kakao. Jeg prøver bare at få det af min tunge. Nu har mælkeske godt. Jeg laver det ligger stadig. Ej, det ligner godt. Okay, jeg tror, det var det. Kakao, det er godt. Kage, det er godt. Jeg kan godt spise kage. Godt spise en lavkage. Jeg vil godt lavkage. Kage? Ja. Vi kan købe en lavkage. Det smager bedre nogensinde. Kan lave en lavkage. Lavkage! Okay, jeg tror, det var det. Der ligger blod på gulvet. Ej, nej, du skal fucking se det. Hallo, stop. Du skal ikke tage mig på. Okay. Det er chili. Det er sport. Og vi har... Okay. Hvad siger vi så som sådan en afslutsreplik? See you later, bitches. See you later, bitches.